Hun vil sgu da gerne. Ja. Hvem var det, hun var efter? Ja, det var efter Sten og Kissers. Åh ja. Hvor er ja, din Kilian der lå bag? Ja, han har jo masser af hyret i en stil. Han har bare altid været en langsom hund, fordi han er så tænksom. Nå. Nu skal du ikke filme det, for jeg hader at høre, hvad jeg har sagt bag. For det er jo ikke det, jeg mener. Altså, man ved jo ikke, hvor god den kan blive til. Nej, nej. Men hun reagerer, ikke? Og hun viser helt klart hyrdeinstinkter. Det gør hun. Og men de var også... Det der kul, hun var for, havde de ikke nogen mærkelige farver? Nej, der var kun én, der var sobel. Jo, og så, jo, så de der mørk sobel der. Åh ja, okay. Ja. Jamen, det var, fordi hun har lidt krumset i... Ja, hun er det der. Prøv at stå stille, når hun er deroppe. Den er alt for stor løbevilje. Nej, det bliver stående. Hun vil gøre det på et tidspunkt. Stopper heroppe. Lille at se, det er Helles hund. Åh, den er da god. Ja. Den løber bare. Det gør mine hunde også altid. Du må ikke kigge på den, du skal kigge på forne. Det er nu overvejer hun at stoppe på den, ikke? Nej, du skal stå. Hun har ikke stoppet nu. Jo, jo, den skal nok gøre det. Om ikke andet, når den er træt. Hun overvejer det. Hun behøver kun at stoppe et sekund. Og så nu, hun stopper ved hovedet. Nå. Hun stoler ikke på, at du har tjekket på de få. Hun stopper ved hovedet. Bare sæt gang i dem. De er mere rolige, skiger de i panden. Ja. De der indlige er så dårlige i dag, det her de altså. Vi behøver ikke gøre så meget ud af det. Vi bliver bare stående her. Ja. Der var mere liv i dem i morges. Det er ude i kanten, ikke? Man kan godt mærke, at der var mere liv i dem i morges. Ja. Ja. Nå, de er også trætte. Det holder på dem. Ja. Sig, du stopper hun. Lad du mærke til det, Finn. Tak. Ud til siden, ud til venstre side. Eller højre side. Der er ingen her, der kan høre. Nej. Kan du heller ikke se? Så away da. Ja. Ja.